2 positioner på oversiden. Det var fedt, hvis jeg skulle sætte sammen fast. Ja. Her har vi lavet en staircase, som umiddelbart kunne visualisere sådan øget workload at den computeren arbejder. Det ligner lidt sådan en loading indicator, ikke? Så Ja. den er i gang med at arbejde. Ja. Den processerer noget. Den tænker. Ja, det behøver ikke engang at være, at den sådan øger. Nej, det var ligesom, når man på en hjemmeside er sådan et loading. Man kan sige, det er så fordi det er det samme, der sker igen og igen og igen, ikke? Jo, altså så skulle den blive ved med på en eller anden... Altså så var det det der med staircasen, at det jo kunne gå hurtigere. Ja, i næste runde. Så. Ja, at det egentlig var det, vi egentlig snakkede om. Så det her, det er måske nærmere en bevægelse af loading. Ja, loading indicator, ja. Altså En loading. eller vente. Sådan en. Ja. Yes.